Jeg vil snakke lidt om krydderurter og fortælle lidt om nogle af de mest almindelige og velkendte af vores krydderurter. Den vi alle sammen, i hvert fald rigtig mange, holder rigtig meget af, er basilikum. Basilikum har en utrolig lækker smag, men en meget flygtig smag. Og det vil sige, når man bruger den i varme retter, skal man først komme basilikummen på til aller sidst. Altså smage til med de plukkede blade, fint hakkede blade til aller sidst, så smagen ikke forsvinder. Basilikum er rigtig god sammen med tomat. Den er rigtig god både sammen med fisk, fjerkræ, lyse kødstykker og i det hele taget grøntsager og ost ikke mindst. Noget af det bedste her om sommeren er tomatsalat med frisk mozzarella og så masser af basilikumblade henover. Basilikum kan godt lide varme, og det vil sige, i det danske klima kan den have det lidt svært, hvis man sætter den udenfor. Kom den i en potte og sæt den i vindueskarmen, hvor den har det lunt og godt, og giv den lidt vand med jævne mellemrum. Så kan man faktisk få rigtig meget ud af sin friske basilikum. En anden helt uundværlig krydderurt er timian. Tag kvistene og pil bladene lige så forsigtigt af, hvor de her kviste så tynde og spæde, så her kan man sagtens lade dem komme, men pil bladene af og så drys dem hen over det, der skal bruges. Så er der oregano. Og en af de mest kendte og også uundværlige. Ingen pizza uden oregano. Den friske krydderurt her kan sagtens plantes ud om sommeren og klare sig. Og mange gange, medmindre det er en rigtig hård vinter, jamen, vil den sagtens gå overleve og komme igen. Og så kan man jo få rigtig stor glæde af sine krydderurter. Men ellers, sæt den i vindueskarmen i en potte og pas den, så holder den rigtig lang tid. En anden skøn krydderurt er rosmarin. Rosmarin ligner lidt grannåle. Den dufter også lidt af gran. Og har en meget kraftig smag og er meget dominerende. Men fantastisk. Specielt til sommerens mange grillretter, men også igen ovnretter. Og den har det rigtig godt sammen med lam. Igen fjerkræ. Sådan en kylling godt krydret med rosmarin og masser af hvidløg. Smager jo helt vidunderligt. Og selvfølgelig også sammen med oksekød. Gerne lidt kraftigere udskæringer.